relation til læreren, den er super god. Altså sådan, man har meget personlig forhold til læreren. Det giver en lidt den der tryghed på noget, ikke? Også når der er så mange, der kommer sig væk fra. Altså, der er mange lærere, for eksempel, når vi sidder som kostskole og spiser morgenmad, så kommer de også og spiser. Det er jo hyggeligt, ikke?